Det er, at du står inde i salen. Det er Det går helt fantastisk. Sikke nogle super dygtige, engagerede, kreative skribenter og skuespillere. Det kan ikke være bedre. Oplever du, altså, hvad synes du, at den sjoveste oplevelse i det her sag i teaterne? Det var i går, hvor alt kan gå galt, men hvor alt bare gik godt. Så jeg havde en rigtig dejlig, skøn, solrig, blomstrende dag i går. Okay, jeg spurgte nogle af de andre børn på skolen om, hvordan de havde lært noget, og de sagde, at de lærte rigtig meget af det her. Altså, og hvad lærer du egentlig af det? Jamen, jeg lærer noget omkring børns fantasier, og hvordan de har det med at gå ind i den verden, som Ole Lund Kirkegaard, hvordan han har beskrevet børn, og hvordan de børn her på Odense Lydskole, hvordan de så opfatter sig selv i det værk. Og det kan være lidt kompliceret, det jeg sagde nu, det ved jeg ikke, om du forstod det, men altså, det er sjovt at se, hvordan det er blevet, at vores børn agerer i hans verden. Er du bange for, at der sker fejl under Ivens premiere, eller Ivens spiller premiere? Nej. Ikke et sekund. Ikke med så dygtige skuespiller. Glæder du dig til, at du skal se de små stykker enkeltvis i morgen? Ja, rigtig meget. For jeg ved, at der er blevet arbejdet meget seriøst med det ude i grupperne. Så jeg ved, at jeg kommer til at se guldkorn i morgen. Men jeg ved også godt, hvor meget jeg skal rette ind. Men det er en lille ting. Okay. Så længe de har arbejdet med tingene seriøst og grundigt, som de har, så ved jeg, at de kan klare at blive rettet ind, uden at de bliver forvirret af det. Okay, når I laver de der ting der, hvor I træner... Er det dramaøvelse? Ja, dramaøvelse. Så står du så rigtig dum, faktisk. Ja. Og alle, altså, jeg føler, at du får nogle billeder. Det er, at vi tør bare sove, når jeg kigger på dig. Ja. Ja, det er skidt. Det er dejligt. Det er dejligt, at man kan vise børn, at voksne også har det der legende gen og må godt skabe sig og det ene og det andet, uden at vi behøver sådan at hele tiden at skulle være voksne-agtige. Det er det, men det er også godt, man skal også. Og det reagerer børnene på. Så er det. Voksne kan hurtigt gå hen og blive pinlige. Ja. Så har jeg faktisk ikke flere spørgsmål. Nej, okay. Men det er okay. Jeg synes, det var rigtig rart at arbejde.